Det er dine råvarer, der bestemmer, hvilken pande du skal bruge. Råvarerne skal steges ved forskellige temperaturer, og hos Le Creuset kan du vælge pander i både støbejern, rustfrit stål og aluminium, fordi materialerne har forskellige egenskaber. Hvis du for eksempel har appetit på delikate svampe, er den klassiske pande i rustfrit stål et nærliggende valg. Det er en all-round-pande, der bliver hurtigt varm og fordeler varmen godt. Samtidig kan den tåle en relativt høj temperatur, hvad der netop ved svampe er med til at give dem en god skorpe og lukke af, så de ikke afgiver for meget vand. Varm panden op et par minutter ved middelvarme. Når den er varm, tilsætter du en smagsneutral olie, som får lov til at simre lidt. Her har vi valgt en blanding af kejserhatte og shiitake-svampe, der er skåret i store stykker. Kom dem på panden og hold varmen relativt højt, så svampene ikke afgiver vand og kommer til at koge i stedet for at stege. Vend dem jævnligt, så de får den gode stegeskorpe overalt. Tilføj smør til stegningen. Det fremhæver den vidunderlige smag af stegte svampe. Læg frisk timian ved for at give retten yderligere karakter. Og krydder med salt og peber efter behag. Svampene er færdige, når de har fået den helt rigtige smag og konsistens. Der må gerne være et sprødt bid i svampene, når de kommer på bordet. Så kan svampene serveres som tilbehør til f.eks. en bøf eller en ret med kylling. Panden i rustfrit stål har givet tilstrækkeligt med varme og har samtidig været let at håndtere under tilberedningen. En all-round-pande til mange formål. Le Creuset siger velbekomme.